Velkommen til programmet, der handler om TikTok. I dag har vi fået besøg af Christian, der ved alt om TikTok. Christian, hvad er TikTok? Det er slik. Hvilken slags slik? Det gode slagsen. Hvad er dit yndlingsslik? Det er TikTok. Må få smagen TikTok. Nej, mit. Okay. Nej, det er mit. Hvilken smag er det med? Det er sådan, det er orange. Og hvilken smag er orange? Det er en god. Hvad mange smag findes der? Der findes mange forskellige smag. Men jeg har smagt 2. De er gode. Vil du smage? Ja. Okay. Det kunne jeg godt tænke mig at smage en. Nej, jeg ikke så den sidste. Det var den sidste. Kan du prøve lige på at vise pakken op til... Den er lige her. Man kan godt få dem i forskellige størrelser, ikke også? Snakker vi om TikTok. Vi snakker om TikTok-pakkerne. Ja. Det kan man. Hvad er det der den største? Er det den største af dem? Hvor store er TikTok'ene sådan cirka? Nej. Hvor store er de? Hvordan kan det være, at du bliver specialist i TikTok'er? De smager godt. Her smager en. Jeg ser så lige en TikTok. Hvad er det der? Det er de der. Det er mikrofonen med 3 huller i. Vi har 3 mængder. Det er ligesom en dame. Hun har 3. En tid, hun skeder og røvhul. Ja. Det er meget interessant. Hvad er det her? Med kamera. TikTok. Har du nogle spørgsmål? TikTok. Taktik. Hvad vil du ikke kigge på mig? Kig væk. Jeg gider ikke at have det. Kig væk. Kig væk. Kig væk, det er lidt grimme. Her er smag nogle TikTok. Hov, kig væk. Vil du have en TikTok? Hvad fanden er for en TikTok? Hvad med koalabjørn? De spiser ikke TikTok. Hvad gør de? De spiser ikke TikTok. Kan du ikke lide sådan nogle koalabjørn her? Du kan ikke se, når du ser en TikTok i. Du kan lige tage den. Det er ikke dig, eller hvad? Nej. Klar nu. Okay, det var så alt, hvad vi har derfra. Ikke? Ja. Var det sjovt?